Simon, vi er samlet her til pressemøde i biografen Dagmar i København, hvor I lige har præsenteret D810'eren. Det er vel bare en opdatering af den gode gamle D800, er det ikke? Det er det bestemt ikke. Der er sket rigtig meget på sensoren. Ja, jeg ved det godt, nu driller jeg også bare, men... Der er virkelig en meget højere definition af skarphed i vores filer i dag, end vi har set tidligere. Og det er skabt næsten udelukkende på baggrund af en hurtigere og bedre readout på sensoren, men bestemt også vores Exped 4 processor, som sidder i den her, selvfølgelig en opdateret version, som passer mere præcist til den her type kamera med det her antal megapixel. Ja, for grundlæggende er der jo samme antal megapixel i det her kamera, som der er i forgængeren. Sådan helt grundlæggende, ja. Men sensoren er altså ny og helt redesignet. Og så er det selvfølgelig vigtigt, at pakken hænger sammen, både med hvor hurtigt kameraet kan arbejde, men bestemt også med Exped 4-processoren i tilrettet version. Så grundlæggende kan man sige, at laveste fællesnævner, eller bundniveauet, kan man sige, gennem hele konstruktionen, det er øget, den er forbedret. Meget forbedret. Vi kan virkelig se, at der er en stor forskel, både i den dynamiske effekt i stillbilleder, men bestemt også i video. Rigtig meget af det her video står simpelthen som mejslet i granit, og med en utrolig høj dynamisk effekt. Nu viste de jo nogle videosamples på pressemødet her i dag, og jeg må indrømme, jeg må give dig ret, det står jo fandeme flot, undskyld jeg banner. Nu ved jeg godt, vi så det også formentlig på noget, der var en 4K-skærm, hvilket bringer mig til at spørge, Nikon og 4K, er det noget, vi ser noget til? Altså grundlæggende har vi jo skabt D810 som et stillbilledkamera, som laver en fantastisk flot billedkvalitet. Derudover har vi selvfølgelig også prioriteret video, men i 2K. Vi tror på, at alsidigheden i det her kamera rent faktisk kan tilbyde mere til fotojournalister og vores generelle brugere derude, når vi prioriterer først og fremmest billedkvalitet, og så at man stadigvæk kan lave en rigtig flot videokvalitet, for den er skarpere, flottere og mere dynamisk, end vi har set tidligere. Hvor ser du kameraet primært anvendt, når vi tænker på henholdsvis fotografer og videofotografer? Er det pressefotograf, er det reklamefotograf, er det en uafhængig videoproducent? Hvor ryger kameraet ind? Altså, vi ser jo i høj grad historikmæssigt på en D800-serie, en D801-serie, som har været brugt selvfølgelig af professionelle fotografer, både i studie og til deres videobehov, men bestemt også til en stor del af entusiaster, som bare vil have en optimal billedkvalitet. De lægger virkelig vægt på alle de her mange megapixel, som vi har fået i den nye 810. Men vel også det professionelle videosegment, der er kameraet vel også interessant med den skarphed, som det rent faktisk kan præstere? Absolut, og vi tilbyder jo så også flere nyheder inden for video. Både at man kan optage på kortet og samtidig optage ud af HDMI-porten, så man får et clean HDMI-feed, som man siger. Og derudover har vi fået tilført nogle nye muligheder for justering. Vi har fået flat, som er en mere neutral måde at optage video på, men hvor alle mellemtonerne i højere grad bevares, end vi tidligere har set i DSLR, som er vældig imponerende at redigere i bagefter. Så det er en indstilling, som er født til post-production? Præcis. Sammenholdt med, at man så også i dag kan variere blændeniveauet, mens man optager, så tror jeg virkelig, at det tilbyder nogle nye facetter i, at man simpelthen undervejs, uden støj i huset, kan ændre blænden, så man ændrer sit fokusområde på den måde, mens man optager video. Det sker simpelthen elektronisk? Ja, der sidder en powerblende i, hvor man ikke klikker med blænden, som man tidligere har gjort, men man simpelthen lader den køre helt smooth op og ned. Jamen Simon, kameraet er klar til salg her, var det 17. juli? 17. juli, lige midt i sommerferien, og til en vejledende udsalgspris på 26.295. Jamen, det bliver spændende at se, hvordan D810'eren slår an, men ifølge specs og de billeder og videosamples, vi har set til nu, så skal det nok blive godt. Vi vender tilbage med en test på et senere tidspunkt.